Der står i mit schema, at jeg skal arbejde den her weekend. Det kan bare ikke rigtig passe, fordi jeg skal til København med mine venner. Hvis der står i schema, du skal arbejde, så skal du arbejde. Jamen, jeg har fået at vide, at jeg kan få fri. Ja, men det er desværre ikke muligt. Jamen, jeg har arbejdet alle weekender, siden jeg kom her. Der er ikke noget, jeg kan gøre. Fra København. Hvad er det, du har i næsen? Det er bare en piercing. Jeg troede kun, det var grise, der havde ringe i næsen. Hej, Sara. Hvad så, hvad tid kommer du i morgen? Jeg kommer desværre ikke alligevel. Jeg kunne ikke få fri. Okay. Nå, vi havde aftalt, at du kom i morgen. Jeg ved det godt, at jeg vil også sindssygt gerne komme, men de vil ikke give mig fri. Det er lidt noget lort. Er det din værelse? Ja, det er værdig åbenbart kan være en lejlighed herovre. Ikke meget bedre end din sofa. Sara? Jeg hedder Kim og kommer fra hjemmeplejen. Hej Kim. Godt at se dig. Hvad har du brug for hjælp med? Jeg ved ikke rigtigt. Jeg kan gøre lidt af de praktiske. Sådan noget støvsug og hjælpe med vasketøj. Og, ja. Ved du, hvad jeg godt kunne tænke mig? Nej, hvad? Kunne du ikke have lyst til at hjælpe mig med at gennemgå nogle gamle fotografier? Jo, selvfølgelig. De ligger op på loftet. Jeg har lidt svært ved trappen. Så hvis du lige vil tage dem ned, de ligger i en sort boks. Cool. Den her kasse, du snakker om? Ja, det ligner i hvert fald den. Skal bare sætte den i bord? Ja, tak. Det var sødt, er der. Skal vi ikke tage og kigge på dem? Jo.
Du kan give mig en stak. Hold da op. Det er længe siden. Ved du hvad? Prøv at se. Jeg kan ikke engang kende mig selv. Nu når jeg alligevel er her, er der så ikke noget af det praktiske, jeg kan hjælpe dig med, tænker jeg? Der er i hvert fald én ting, som du kunne hjælpe mig meget med. Og hvad er det? Jeg har et par øl, som trænger til at blive drukket. Okay. Ja. Hvad man lægger dame på billedet der? Ej, det er jo min dejlige kone. Mette. Og vores bryllup i 66. Hvor er hun henne nu? Hun er desværre gået bort. Det ved jeg jo. Savner du hende? Ja, jeg savner hende meget. Hver eneste dag tænker jeg på hende. Er det dig på det her billede? Ja. Det er et Elvis hår. Det skulle stå lige op. Jeg havde også, før jeg kom, der havde jeg blåt hår. Ej, det vil jeg godt at se. Jeg overvejede lidt at få det igen, men jeg tror ikke hjemmeplejen ville være skideglad for det. De synes i forvejen, min piercing er herregammel. Jamen, ved du hvad, min pige? Du skal ikke lade andre bestemme, hvordan du skal se ud. Du skal være dig selv. Ja. Yeah. Fuck dem. Fuck dem. Jeg har faktisk et billede af mit blå hår på min bil. Vil du se det? Jamen, selvfølgelig. Henter lige. Det er lige her. Nej, hvor smart. Ja. Jeg bliver nok desværre nødt til at gå nu. Lige pludselig klokken er helt vildt mange. Jeg er ked af, at der er billeder ud over det hele. Godt, men er der noget galt? Nej. Jeg bliver simpelthen bare nødt til at gå. Okay, billederne skal du ikke tænke på. Dem vil jeg gerne kigge noget mere på. Okay. Vi ses. Ja, hej. Jeg vil bare sige, at jeg synes, det var pissefedt. Altså, det vil jeg sige dig. Det synes jeg også. Det har været rigtig dejligt at besøge dig. Jeg håber, du kommer snart igen. Det gør jeg i hvert fald. Godt. Ja, det er godt. I lige måde. Tak. Vi ses. Nej, det gør vi ikke.